Hej, det er Sofie Manning her. For tiden bliver jeg kontaktet rigtig meget af både studerende og også andre, som står i valg. Og derfor vil jeg gerne dele lidt i dag mere, hvad jeg tænker om coaching og det at træffe valg. Alt for ofte så kommer vi til at tænke, at vi skal træffe det rigtige valg. Og når vi tænker, at der er et rigtigt valg, og dermed også et forkert, så kommer vi ofte til at ende i en form for hæmmende selvsabotage, hvor vi sidder fast, og hvor vi ingenting gør, og bare går længere og længere ned i en nedadgående spiral for at havne i vores egne interne mudderpøl. Og det er super ufedt. Så derfor, så prøv et andet perspektiv på det at tage valg. Måske er det at tage valg bare at tage et valg. Vi træffer et valg, fordi vi træffer et valg. Du har lyst til at gøre det med din karriere lige nu. Du har lyst til, fordi du har lyst til det. Du har det sådan med dit parforhold, som du har det, fordi du har det. Ligesom du godt kan lide chokoladeis, fordi du godt kan lide chokoladeis. Lad mig lige forklare. Alt for ofte så går vi død i og får faktisk forhindret og stoppet os selv i fremskridt og glæde, når vi prøver at forklare og forsvare vores valg. Det er sådan, at vi mennesker nogle gange bare har noget, der kalder på os, noget, der hvisker til os, noget, der vil os, som vi ikke kan forklare. Jeg kan huske dengang, jeg selv valgte at hoppe fra mit universitetsstudie og blive coach i stedet. Det kunne jeg ikke forklare. Jeg var da ikke særlig god til at forsvare det, men det var rigtigt for mig. Jeg har også prøvet det flere gange i forhold til kærligheden, hvor jeg skulle en vej, og min kæreste skulle en anden, og der var ingen af os, der kunne forklare det. Måske du kender det. Sammen med, da jeg startede min virksomhed, der var mange, der direkte rådgav mig til at ikke at gøre det, fordi det var for risikofyldt. Men der var ikke så meget at diskutere, fordi jeg blev selvstændig, fordi jeg gerne ville være selvstændig. Så prøv det her med nogle gange at lade være med at fortabe dig i at skulle forklare og forsvare dig selv for meget. Prøv at træne sætning, der hedder, jeg træffer det her valg, fordi jeg træffer det her valg. Og god fornøjelse.